Oh, good morning, man. It's not for more. Jeg håber, I har haft en fantastisk nat. Sovet godt og frisk og veludhvilet. Fordi at jeg har sådan lige nice lille ting, jeg lige kan kigge på her til morgen. Focus. 506 subscribers. Kæft, det er kraftedme awesome. Altså, det er sådan helt vildt, at der er 500 mennesker, der lige tænker, wow, he's making the daily vlogs. It's a kind of interesting. Let's subscribe. Det synes jeg fandme er cool. Jeg er glad. Meget glad. Og i går, der blev donated jamen noget der ligner 180 bobs eller sådan noget lignende. Så vi er altså nærmest på 300, næsten 400 kroner. At nu går det hurtigt, kan jeg mærke. Altså, det er helt vildt. Det er for nice. Altså, der er nyt kamera lige om hjørnet. Nina. Har du lige glemt den her? Der var en af jer bros, der spurgte, hvordan laver du den der kaffe, som du tit filmer i din film, og in your small movies here on the YouTube. Meget simpelt. Først og fremmest, man koger vand, man pisker noget mælk, preferably minimælk. Letmælk er for tykt, medmindre man har en god pisker, sådan en, der virkelig tykt. Det man så gør bagefter, det er, at man tager sine kaffebønner. Og det er det instant kaffe, jeg bruger, fordi vi ikke har en kaffemaskine. Næste, det er, at man hælder det kogende vand i kaffen. Bang! Kogende vand i kaffebønnerne. Og så hælder man mælken oveni, så der er sådan en lille foam-lag, sådan en lille skumlag ovenpå. Tager man lige noget kanel. Done. Oh, well, hello, omelette. I dag er jeg har faktisk gået all in af på omeletten. Jeg har skåret pølse i, jeg har, rigtig tomat, gulerod, løg, salt, peber, og hvad fanden var det, der var et eller andet mere på det, jeg kan huske. Et eller andet mere ost. Vigtigt, meget vigtigt for, at den bliver sådan helt luftig. Min gode ven Andreas, han er køkkenchef ude i Bestseller, og han har afsindigt meget pro-foto gear. Og det er sådan set ham, jeg låner gear af, hvis jeg mangler noget i forbindelse med fotoshoots osv. Så jeg skal ud og låne en 70-200 IS af ham i dag. Og forhåbentlig lige, om jeg lige kan snige hans GoPro med hjem også, fordi det vil være okay nice lige at have den her hen over sommeren. Når jeg er ude og laver en mulig shenanigan igen, så er det fucking awesome lige den der. Lige GoPro'en med. Altså hvis man lige pludselig tænker, vi skal fucking i vandet, så har man lige GoPro'en med. Boom. Kaffe. Jeg håber, jeg lige kan snide ud af ham. Og han har for øvrigt sådan en helt custom Golf 1, som han har bygget op. Han har hentet i Tyskland, og så har han gejlet den fuldstændig op fra bunden af. Så den glæder jeg mig også lige til at se. Den kommer I selvfølgelig også til at se. The audience. Okay, det her er det nok den ondeste omelet, jeg nogensinde har lavet. Prøv lige at se, wow, prøv lige at se, hvor tyk den er. Det bliver ekstrem. Hvis I har gear og spørgsmål osv. Og til kameraudstyr og sådan noget, så stil det ind på Facebook-siden. Det er super nemt for mig lige at kigge over i beskedfeedet, og så bare lige sige dum, og så lige svare på den hurtigt. Så i stedet for YouTube, selvfølgelig kan jeg også spørge mig på YouTube, men det er ikke altid at få det set, fordi når der kommer mange comments og mange privatbeskeder, så bliver det hele blandet sammen, og så er det ikke altid, at det lige bliver, man lige får svaret på det hele. Men inde på Facebook er det nemmere for mig at holde styr på det. Så stil et spørgsmål derinde, og så skal jeg prøve at se, om jeg lige kan få svaret alle sammen. Jeg kunne se, at min gode YouTube-buddy Rasmus Brohave, han lige har smidt rundt med noget love her hen til min channel lige nu. Og klokken, den er, lad os se, klokken den er 12:24 nu, og der er 510 subscribers. Det bliver spændende at se, hvor meget han smider af på min channel nu. Og så alle de her nye faces, der kommer, det bliver awesome. Det bliver awesome. Communityet, det gror, og vi udvikler os sammen, og det er pisse lækkert. Der er nogle af jer bros, eller bro-inderne, der kender til nogle gode iPhone cases, fordi at jeg har haft min iPhone 4, siden iPhone 4 den kom ud. Og som I kan se, den er,
Den er rimelig awesome stadigvæk. Der er kun ridser i og sådan lidt forskellige shenanigans. Men mit cover er ved at være rimelig tæsket. Som I nok kan se, den er knækket op her. Det er knækket her på hjørnet, fordi jeg har tabt den en masse gange. Men det her cover har reddet min telefon for at blive fuldstændig shattered, altså ødelagt. Jeg har haft telefonen med jorden rundt i Australien, New Zealand, Hong Kong, alle mulige steder. Og den er ikke gået i stykker. Og det kan jeg takke det her cover for, fordi jeg har tabt den direkte ned på fliser. Og der er ikke sket en skid. Så hvis I kender et eller andet nice, et eller andet nyt cover, et eller andet halløj, skriv det i comments, fordi jeg vil helt vildt gerne have et nyt. Og jeg overvejer lidt, om det skal være sådan et batterikover, så der holder, den holder længere strøm og sådan noget. Men jeg er ikke helt sikker på brands og sådan nogle ting, fordi jeg har haft Casemate, som I kan se her, i en evighed, like 3 år, 4 år. Let me know in the comments, yes. Oh, so sleepy. Hun skulle bare lige have 20 minutter. Hun sov en time. Der er Call of Duty, det hedder G6 eller sådan noget, G-United, G-Nvidia, et eller andet over i England lige nu, og der er kæmpe store turneringer, og sidder 40.000 mennesker og ser livestream lige nu, det er rimelig awesome. Og det er lige nu spiller Complexity mod nogen, der hedder Prophecy eller sådan noget lignende, og de, altså Complexity, de er bare supreme, altså de, deres skills fra, da de var til MLG i Anaheim. Det er for sindssygt at se på spillet. De er så mega gode. Og Ninas veninde er lige kommet, så vi skal lige ned og handle, og så skal vi ned i parken og grille her om lidt. Og next, hvor lækkert! Ars, yep. Jeg skal lige have dig til hjertagen. Jeg skal lige ændre PSG. Ja. Kom nu, Nina. Kom, Nina. Kom, hop. Jeg tæsker. Så vil du lige have tæsker, inden vi skal ud? Misfra. Du ved godt, at jeg tæsker dig, inden vi skal i byen, ikke? Hvor er det? Holder min kæft. Så hvorfor kan I bare kvinder spørge? Har du noget ved at stramme mig? Kvinde. Ja, jeg gør. Au! Næ, næ, næ. Anders, jeg kommer efter. Har du nøglen? Nej, tager du den lige. Hvor er den henne? Fuck nu! Anders, jeg prøver på! Det er sådan en sælger, der står der, når jeg står herovre. Hvad skal du have? Jeg vil gerne have æbler. Se. Jo. Det var voldsomt. Har du gang i grillen? Vi ved ikke, eller vi ikke lige startet. Skal man egentlig kun tænde den der, eller hvad? Nej, det vil jeg godt have i siden. Den der er ikke sådan en tænding til. Det eneste, man skal bare, det er bare have den lidt dernede. Bare lidt ild dernede, hurtigt. Og så går der faktisk ild i det. Skide godt. Det var hun ikke tilfreds med. Det går kun med mig, fordi jeg ikke drikker det alligevel. Og du drikker ikke cola, Nina? Nej, jeg drikker bare ligesom helt ikke. Skal jeg holde? Jeg satte på, at du styrer resten af det. Mig? Det ved jeg ikke. Er det Maria, der styrer den? Det kan jeg godt, det kan jeg godt være behind. Den er jo alt for lang, den der rip. Du skal bare lige hive den. Jamen, det er for langt. Nej, smid nu, den kan ligge skrå. Ja, skrå. Ej, jeg synes ikke, de skal have den over, så den bliver bagt i alle ender. Undskyld mig. Du selv bliver bagt i begge ender. Kan den godt klare det, den bedte grill? Jeg har sådan lidt min tvivl. Lukas, synes bare, at gå i lidt endnu. Min gode ven Andreas, han kommer sgu til Aarhus i stedet for, at jeg skal køre til Odder. Og så tager han lige hans awesome gear med, som jeg skal låne til photoshoot i morgen. Og så skal vi ud og køre i hans total gejlede golf, for I kommer selvfølgelig også lige til at se den. Det bliver super. Altså, den er vist nok super lækker. Jeg glæder mig helt meget til, at han kommer lige om lidt. Hvad så, man? Åh! Ich bin ein Geiler! Ja, sehr geil! Hold da kæft, mand. Ej, det er sygt, nej. Åh, fuck, du har også købt en ny suitor til den, har du ikke? Jo, det er M012, det er sådan en musik i T-fældet, der sidder på os. Åh, det er lækkert! Du har en lille sommerauto. Kæft, den er nice, mand. Okay. Ja. 1000 hestekræfter. Ja. En Golf R32 motor. Det er en 3,2 liters med turbo. Så er den 4-hjulstrukken. Nej, 4. Det er jo custom. Det hele ja, det er mega custom. Nej. Nu
skal vi lige prøve at se, nu lige prøve at se. Nu, det her, det er de to Audi'er. Ja. Det har vi en RS2'er. Det er sgu da en familiefar. Ja, men den RS2'er, det er en 3,2 liters 5-cylinder med turbo. Ja. Så er der så større turbo på det hele. Vi får høre. Den sexede mand, Andreas. Det er lækkert. Lige her på falderæbet. Hvad er jeres altså all time favoritbil, dudes, det jeg taler til? Hvad er jeres ultimative favoritbil? Post det in the comments. Jeg skal lige prøve at se, hvad nogle biler jeg ikke har set før, fordi altså, det går med alt. Andreas, han har en Golf 1, ikke? Men altså, hvis I kan poste noget, der stikker den, så gør det. Bros, Nina hun ligger og sover, og hvad hedder det, hendes veninde ligger og sover ved siden af. Jeg sidder lige og editor som vlog for today. Så vil jeg bare lige sige velkommen til alle de nye mennesker og alle de nye subscribers. Holy shit, man. Vi er næsten på 600 subscribers nu. Men i hvert fald velkommen til alle sammen, og tak fordi I ser med i dag, og vi fucking ses i morgen.